Hvis jeg får den her til at komme lige om lidt, hvad, er du så helt flad eller? Yes! Der er mange måder at have sex på. Ja, det er jo det. Bløder man ved analsex? Er en bolleven overhovedet en god idé? Og hvordan sætter man seksuelle grænser op på sin kæreste? Det skal vi forsøge at svare på nu med hjælp fra Mille, som er seksolog, Josefine, som er præst, og Rasmus, som er debattør. Så lad os komme i gang. Jeg har inviteret panelet med i Svingerklubben, El Diablo, for at skabe den helt rigtige stemning til vores klub 6. Vi har et spørgsmål for en 18-årig kvinde, og det lyder: kan en mand fortsætte sex, efter han har fået en orgasme? Ja! Han kan sagtens fortsætte med at være intim med en kvinde. For det første, så kan man godt have en orgasme uden at få udløsning, for eksempel. For de fleste er ikke bare sådan, det er noget, man ligesom skal lære. Men det kan altså gøre. Der er mange måder at have sex på, ikke? Jeg synes for eksempel godt, det kan være ret svært at have fortsætte sex, efter at jeg er kommet. Fordi jeg bliver bare så træt, ikke? Det egentlig vigtige er jo, hvad er svaret for den givne mand, som hun er sammen med på et tidspunkt. Og der synes jeg, at det er bare sådan en mega fed ting at spørge om. Hvis jeg får den her til at komme lige om lidt, hvad, er du så helt flad eller sådan, eller hvor er du, hvor, altså, hvad for tempo synes du, der er sjovt? Det er en forventningsafstemning til at starte med, som kan gøre det meget nemmere. Men hvis vi nu så siger, at de er i gang, og han får ligesom udløsning, og han ligesom bare nærmest falder i søvn, altså kan hun godt kræve noget af mig? Kan man godt kræve noget af? Yes! Det kan man godt. Det skal man. For sin egen skyld, og egentlig også for sin partners skyld. Altså det er også at uddanne hinanden, at opdrage på hinanden. Men man må godt sige, undskyld mig. I'm not done here. Hvis det er et mønster, de ser, at han kommer, og så bliver han flad, så kunne det være, at de skulle arbejde på at rykke hans orgasme sådan lidt til senere i billedet. Det er også altså en kultur eller en samfundsdannelse, at have mere respekt for kvindens orgasme. Både mænd og kvinder. Jeg kan godt forestille mig, at mænd måske går ind og tænker, det kan jeg slet ikke overskue at tage det her projekt på mig, især hvis jeg ikke bliver kommunikeret. Fordi kvinder er meget forskellige. Der er nogle flere knapper, man kan trykke på. Yes, så det handler jo også om, at kvinden selv tager noget ansvar for at kommunikere, for at det ikke virker for uoverskueligt eller mystisk. Så det er både, at mænd og kvinder skal respektere kvindens orgasme. Ja. Hvis det er fordi, det underliggende spørgsmål i virkeligheden er, kan jeg forvente mere af min kæreste? Mm. Så er svaret ja, snak om det. Okay, jeg opsummerer lige. Spørg ham. Så ved I begge to på forhånd, om han er klar til at fortsætte efter udløsningen. Du må gerne kræve noget til gengæld. Har respekt for din egen orgasme-girl. Men hvis han bliver flad efter udløsningen, så prøv måske at rykke hans udløsning til sidst. Du må gerne komme først.